I onsdags, der skrev en 22-årig dansk musiker på sin Twitter-profil de fire ord, jeg stopper med musik. Den opdatering udlyste nyheder på de store aviser. Hvem er det, der kan generere så meget opmærksomhed? 76.993. Det er 4.000 på et par timer. Ligegyldigt hvad, så bliver vi rige på det her lort, hvis vi kan finde ud af at sælge det rigtigt. Og det værste er, at det er det værste lort i verden. Du er faktisk det, man kalder hjemløs. Jeg er faktisk det, man kalder hjemløs. Vi skal nok have vores arbejde. Det er diplomater, det er sikkert, det kommer. Vi skal lige noget gear. Ja, så lad os gøre det klart. Det gear, vi er i, det passer overhovedet ikke. Hvorfor? Jeg kan spille for en på stenen, eller hvorfor skal ikke spille for dronning, mand? Det er som om, at folk ikke åbner øjnene og ser, hvad der foregår. Alle er blevet forblændt. Jeg laver damer, G. Hvorfor kunne jeg glemme teksten? Jeg skal tage kokain. Tror du, det hjælper? Du kan ikke spørge mig, hvad der skete i mandags. Det kan jeg ikke huske. Hvad nu, hvis der sker et eller andet, du ikke ved? Hvad nu, hvis du ikke har hot mere? Hvad fanden er planen? Vi har været for syge.